er uddannet med speciale i noget, der hedder kampinformation. Og det er noget med radar og missiler og krigstaktikker. Jeg sejlede så ved Grønland og Færøerne, og der er meget lidt af både krig og missiler og andet skidt. Så det var mest noget med at holde øje med nogle fiskere på en radarskærm, og så sejlede vi over til dem og sagde, kammerat, de har vist fisket for lidt mere end hvad tilladt er. Og så kunne vi give dem en bøde, og det var jo også en del af opgaven. Det blev lidt kedeligt. Men selve opgaven, når man sejler deroppe ved Grønland og Færøerne, er suverænitetshåndhævelse, hedder det med et fint ord. Og det vil så sige, at vi skal vise, at det her, det er dansk, så ikke der kommer nogen og tager land og olie fra os. Og grønlænderne selvfølgelig. Og så er det at bistå i search and rescue beredskab. Så det vil sige, hvis der er nogen, der er i havsnød, så hjælper vi dem.